Her er en pølsevogn. Her er en pølse. En ganske almindelig dag i en ganske almindelig by. Men der mangler noget. Kokjoen. På samme måde som snapsen hører til silden, hører kokjoen til pølsen. Men bag den så velkendte facade skjuler sig en tragedie. Jeg tror klokken var lige omkring 16. Jeg havde lige fået fri. Det har været en forfærdelig dag. Jeg mener 20 snottede unger, der farer rundt og vil have det samme stykke legetøj. Der stod jeg så pisse stresset og skulle nå at handle ind til aftensmaden. Så var det, jeg besluttede at købe en ristet. Ikke fordi jeg var sulten, men det havde sgu været en hård dag. Nå, men jeg bestiller en ristet med det hele og en kokjo. Og så var det sket. Jeg forstår det ikke. Det gik så hurtigt. Hvordan kunne det ske? Dette tilfælde er langt fra enestående. Hver dag udsættes et ukendt antal danskere for urystede kokjoer. Ja, det er sket nogle gange. Men jeg kigger altid efter. Man kan altid se det i bunden, fordi det er mørkt. Ja, det er sket nogle gange. Jeg vil ikke sige, det er tit, men det er sket enkelte gange. Og man bemærker jo hurtigt, at der ligger et lag nede i bunden af den der kakaomælk. Jeg ser det bare hver eneste dag. Prøv så her. Den er overhovedet ikke rystet ordentligt. Folk, de har simpelthen bare for travlt, ikke? Jeg fatter simpelthen ikke, hvorfor folk de gider at betale for en hel kokjo, når de kun får det halve chokoladen, ikke? Hvorfor laver man ikke bare en kokjo uden bundfald? Det, at der findes bundfald i kokjoflasken, er sådan set et tegn på, at det er et naturligt produkt, i det der ikke er tilsat hverken stabilisator eller andre tilsætningsstoffer til produktet som sådan. Det er en politik, som vi lægger meget stor vægt på, og som vi også vil hævde meget hårdt fremover. Hvorfor ryster de den ikke bare ordentligt? Det kan godt være svært lige at få det hele med, også specielt hvis der er travlt. Så er det godt kan gå lidt for hurtigt. Nogle gange er det også ligegyldighed, ikke? Jeg har samtidig lagt mærke til, at det handler ligesom om, at de bare får solgt de her skide pølser, den her chokolademælk, og så er de sgu ligeglade med, hvad man gør ved den, ikke? Altså, jeg kan ikke sige det bestemt, men jeg tror, nogle gange er det ligegyldighed, ikke? Ja, altså en eller anden form for kundepleje, der ikke er godt nok udviklet. Og det er jo nærmest, når de har travlt i pølsevognen, og der står mange kunder, så er de ikke tid til at lige at ryste den, inden de lukker den op. Travlhed i pølsevognen resulterer altså i ringere kundeservice og dermed også i større chancer for urystede kokjoer. Men for pølsemænd, der normalt sætter en ære i at ryste kokjoen ordentligt, kan det også resultere i stress. Der er ingen tvivl om, at hvis man reelt ikke har tid til at udføre sit arbejde, det er i sig selv en stressfaktor. Og det er det i særdeleshed hos folk, som har et stort ønske om at gøre det bedste. Og som har et stort ønske om at gøre et godt stykke arbejde. For de mennesker, der bliver det særdeles stressende at være i en arbejdssituation, hvor de ikke kan få et mindre overblik. De mister, koncentrationsevnen. De bliver irriteret. De får en følelse af træthed, muskelspændinger, hjertebanken og øget produktion af skæld. Det er jo sådan, at når man først en gang har langt en kokjo over disken, uden at ryste den ordentligt, og så kunden ikke siger noget til det, ja, så hænger man på. Det er ligesom om, at når der ikke rigtig sker noget ved det, så gør man bare det samme næste gang, der er lidt travlt. Og så lige pludselig, uden at man lægger mærke til det, så serverer man flere og flere kokjoer, der ikke er rystet. Og man først på den morgen, så er det forbandet svært at holde op igen. Til sidst så vrikker man bare lidt med håndledet af gamle vane, for ligesom at lade som om man ryster kokjoen. Men reelt, så bliver kokjoen overhovedet ikke rystet. Men det er ikke kun travlhed og stress i og omkring pølsevognene, der har indflydelse på, hvordan en kokjo bliver rystet.
Jo koldere kokjorden er, jo mere skal den rystes. Jo fastere ligger chokoladen i bunden. Jo varmere den er, jo hurtigere er den at ryste. Og hvis den er kold, så skal den lige have lidt mere power. Men som forbruger kan man også selv gøre en indsats for at undgå urystede kokjord. Ja, altså man skal jo gøre det samme, som man gør, når man vælger en god restaurant. Man skal sørge for at finde en velrenommeret pølsevogn. Man skal sørge for at finde en pølsevogn, hvor der er en god service, og hvor betjeningen er i top. Og så skal man selvfølgelig også sikre sig, at pølsemanden forstår at tilberede og servere en velrystet kokjo. Så jeg må sige, man må prøve sig frem, man må spørge venner og bekendte og sørge for at finde sin egen favoritpølsevogn. Normalt så skal man jo altid hen, hvor man har god tid, hvor der ikke er stor kø og sådan noget. Når man serverer en chokolade, man kan kun altid se det lag, der ligger i bunden. Og ved at du står og ryster den, så kan kunden godt lige sige, vil du godt lige give den lidt mere, for at være sikker på, at du får det hele med ud i chokolademælken. Hvis den ikke er rystet ordentligt, så ryster jeg den selv ved lige at holde. Som individer er vi alle forskellige. Vi takler et givet problem forskelligt, men som forbrugere er vi alle i samme båd. Vi er alle interesserede i at få rystet vores kokjord ordentligt. Det vigtigste det er, at man får rystet sin kokjo ordentligt. Vi må alle tage vores del af ansvaret, så folk som for eksempel Anne i fremtiden trygt kan nyde et velfortjent pølsevognsmåltid.